Lovet være Jesus Kristus og hans skønne mor, Jomfru Maria, Karmels dronning. Kære brødre og søstre, velkommen til. Det er lørdag, og vi skal bede rosenkrans sammen igen i dag. Men lige inden vi går i gang med rosenkransen, vil jeg gerne fortælle jer, at Skapolarets Fællesskab igen i år fejrer Vor Frue af bjerget Karmel den 16. juli. Og I er alle sammen hjertelig velkommen til at fejre dagen sammen med os. Før i tiden har vi jo fejret det i Hillerød hos søstrene i Sankt Josefs Karmel, men det utrolige er, at vi nærmer os næsten 500 medlemmer. Det er helt vildt. Men det betyder til gengæld, at vi ikke kan fejre det i Hillerød længere, fordi vi er simpelthen for mange. Derfor vil vi rigtig gerne invitere jer til Maribo. Og Pastor Daniel har lavet en fin lille video, som jeg vil linke til nedenunder den her video, så I kan høre lidt mere om det. I kan allerede begynde at planlægge nu, men hvis I er mange, så kan jeg varmt anbefale at booke en bus. Det gør det væsentligt lettere for alle. Eller hvis I har flere menigheder, som kan slå jer sammen og finde kørelejligheder på den måde. Udover det, så tror jeg ikke, der er så meget mere andet, end vi virkelig glæder os til at fejre dagen sammen med jer. Det bliver helt utroligt. Det bliver rigtig, rigtig godt. Men der kommer mere info om det snart på samtlige sociale medier. Ja, så der er ikke andet tilbage, end at vi skal bede rosenkrans, som også er rigtig dejligt. Og alle jeres intentioner står nedenunder videoen, som de plejer. Og ja, det var det. Lad os bare gå i gang. I Faderens og Søns og Helligåndens navn. Amen. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, død og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forøger vor tro. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som styrker vort håb. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som opflammer vor kærlighed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, død og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen.
Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opstod fra de døde. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, før alle sjæle ind i himlen, især dem, der trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, døde og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorde dit navn, komme dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hellig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som opfor til himlen.
Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som opfor til himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, før alle sjæle ind i himlen, især dem, der trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, døde og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldner. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vor dødstime. Amen. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som nedsendte Helligånden. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vor dødstime. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, før alle sjæle ind i himlen, især dem, der trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, døde og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen.
Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som optog dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, før alle sjæle ind i himlen, især dem, der trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, døde og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus, som kronede dig i himlen.
Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig i himlen. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, før alle sjæle ind i himlen, især dem, der trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, død og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig.
Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt Jesus, som kronede dig, Karmels dronning og skønhed. Hellig Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, før alle sjæle ind i himlen, især dem, der trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Hellig Maria, himmelske dronning, dronning af Karmel, forbarm dig over mig synder, og bed for mig til Herren vor Gud, at jeg må kunne sige ja til hans vilje, sådan som du sagde ja. Gemme hans ord i mit hjerte og altid grunden over det. Hellig Maria, Karmels moder, hjælp mig på min vej igennem livet og på min åndelige vandring, bestigning af bjerget Karmel. Hellig Maria, tag mig i dine hellige og erhverdige hænder, og før mig til dit livs velsignede frugt, din søn, Jesus Kristus. Amen. Hellig Maria, Karmels dronning, bed for os. Hellige Elias, bed for os. Hellige Teresa af Jesus, bed for os. Hellige Johannes af Korset, bed for os. Hellige Teresa af Jesus barnet, bed for os. Hellige Teresa Benedicta af Korset, bed for os. Hellige Maria Magdalene de Pazzi, bed for os. Alle Karmels hellige, bed for os. Himlens dronning, fryd dig, halleluja. For han, hvem du blev fundet værdig til at bære, halleluja. Han er opstanden, som han har sagt, halleluja. Bed for os til Gud, halleluja. Glæd dig og fryd dig, Jomfru Maria, halleluja. Til Herren er sandelig opstanden, halleluja. I Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Det var det, kære brødre og søstre. Tak for bøn, og vi ses igen i næste uge.